Hej, jeg hedder Sofia. Jeg er lige reddet her på Blue Horse i de her super fede omgivelser med en helt fantastisk service. Jeg vandt PRT'en og fik en anden plads med mine to ponyer, Adriano B og Contra. Hej, jeg hedder Anna. Jeg har lige været inde og ride kategori 2 ponyer PRT på Calimeo. Det var en super fed halv, og jeg håber, jeg kan komme til at ride der en gang til.